Hvad du siger? Nej, Kirsten. Please. Jeg synes, du skal lade den fare. Det kan jeg ikke. Nej, jeg har mine principper. Jo, men en journalist, der er på flextid. På en lokalavis. Altså. Det er da ligegyldigt nu. Valgfarter folk til at læse. Altså, onsdagsavisens læser jo over. Valgfarter. For at se og forestilling på det nye teater, som muligvis er korrupt. Er du klar over, hvad det koster at køre over Storebælt? Der ja, må komme, jeg det... må bringe sig dementi i den avis. Hvis nogen... Men hvad nu hvis det... Sissel, ring. Ej, Kirsten. Hold op! Jo, okay. Jeg synes, det er mad. Men kunne du gå til hende sådan lidt på en sød måde? Selvfølgelig. It's a magic number. Yes, it is. Magic number. Jeg skal ikke synge med. Jeg kan ikke holde ud, når du synger. Nej, jeg er sgu for nervøs til at synge. Jamen, så gå ud. Gå ud på toilettet, hvis du kan. Nej, jeg er da nødt til at lige at sørge for, at du... Du tager det stille og roligt. Tror jeg, hun tager den, heldigvis. Du har ringet til Maria Brun Fanø fra Onsdagsavisen. Jeg har ikke mulighed for at tage telefonen lige i øjeblikket, men du kan ringe igen senere, eller sende mig en e-mail på maria.brun@onsdagsavisen.dk. Det er noget, der ikke kan huske. You reach the voicemail of Maria Brun Fanø. Er det nu nødvendigt? Onsdagsavisen in Horsens. I'm not able to take the telephone right now, but you can write, call me again later, or you can write me an email on mariebrun@onsdagavisen.dk. Thank you. Altså, man skal jo være autist for at få det med. Ja, hallo! Flextid. Det er Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm fra den korte radioavis på Radio 24/7. Jeg er en høne at plukke med dig, Maria. Og det drejer sig om, at du helt åbenlyst, altså laver en returkommission af en anmeldelse, positiv anmeldelse af Jekyll & Hyde på det nye teater. Og jeg vil gerne have lov til at sige, lad være med at stå og hive det. Jeg vil gerne have lov til at sige, at jeg synes, det er dybt forkasteligt, at man som journalist kvitterer med en tur, kvitterer med en positiv anmeldelse for at få en tur i teateret. Du går ind simpelthen på det nye teaters hjemmeside og siger tusind tak for en vidunderlig aften. Og hvis du gerne vil have din kommentar i den her sag, skal du være velkommen til at ringe tilbage på 2024/7/24/7. Der er nemlig nogle standarder, der skal opretholdes i dette land. Og du kan skrive ellers en mail til den korte radioavis, snabel-a, radio24syv.dk. Altså det var DENKORTERADIOAVIS snabelag. RADIO24SYV. Punktum. DK. For at lægge din besked, læg på. Cut mig ud. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Hvor fanden er mine nyheder? Der. Ja, tak.